Alright, mine damer og herrer, velkommen tilbage til, hvad der bliver den næst sidste episode af Kongerne af Premier League. Jeg skulle sige nogensinde, det lyder lidt ekstremt, men i FIFA 23, i hvert fald i den her sæson. Ja, fuck it, det der. Lad os bare roll kontrapunktsintroen. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden KRAUSE for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Men ja, mine damer og herrer, vi er altså her. Det sker, som I kan se på skærmen her. Det rimede, og det ved jeg ikke, hvad jeg sagde her. Anyways, vi spiller mod Brighton. Og tag lige hurtigt kig igen på stillingen her. Vi kan se, vi ligger lige pt. 35 kampe spillet, 81 point. City ligger på 79, eller hvad hedder det, 34 kampe og 79 point. Det vil sige, at de har en kamp i hånden. Hvis de vinder den, rykker de op foran os med et point. Det er pt. Sådan, at ingen af holdene kan tåle at tabe overhovedet. Og vi fik altså uafgjort, som I ved, mod dem i sidste episode, som stadig er lidt nederen, vi ikke kunne slå dem, men der er mulighed endnu. Vi skal bare håbe på, at der er andre hold, der kan gøre jobbet for os. Så ja, vigtigst af alt skal vi selvfølgelig også bare selv sørge for at vinde vores kampe, og det starter her med Brighton på udebane. Og i den anledning så stiller vi også op i, hvad der er, mere eller mindre stærkeste holdopstilling. Vi kører selvfølgelig med, men de på kassen, Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell nede i forsvaret, så har vi Kovacic, Kanté, Havertz på midtbanen, og vores fronttrio, som altid, de gode gamle sjovere, vi har foran. Det er Olsebanden, det er Sterling, Ronaldo, Dembélé, som ikke rigtig har det mindste med Olsebanden at gøre, det var bare sjovt. Jeg fandt på det. Det var sjovt. Bro, jeg sejler i videoen her. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg tror bare, jeg skal fokusere på at spille min kamp, i stedet for at tro, jeg er sådan en stand-up-komiker. God start. Det her Ronaldo. Afslutningen. Den gik simpelthen 3 minutter spillet. Jeg aner ikke, hvordan det der kunne lade sig gøre overhovedet. Jeg har næsten lyst til, at vi faktisk lige ser den igen. Altså, jeg synes, jeg kommer lidt skævt, lidt for skævt træk, jeg tager det. Jeg tænker, fuck it, vi prøver afslutningen, måske kan den give en hel del af tur. Når den gik faktisk bare direkte ind. Det var ret vildt. Åh, det er godt lavet. Det er faktisk frækt, han spiller den inden om der. Okay, hvad laver der? Bro, jeg lover jer, jeg har ikke skruet ned, eller for, det er faktisk det, jeg mener. Jeg har ikke skruet ned for sliders, eller noget som helst. I promise you. Jeg aner ikke, hvordan... Altså det er faktisk spillet ind om, det er det da. Jeg tænker igen, lad os prøve at sparke på mål, og lad os se, om vi giver en heldig retur. Så går den direkte ind, hvordan... Altså, hvad laver deres keeper? Hvem er deres keeper? Altså, hvad laver han? My man gør så vidderligt smallere. Han skal bare tage armene ud, han gør sådan her. Hvad foregår der? Det er smukt. Den billede, skal det være 3-0? Okay. Altså, jeg ved ikke lige, hvad der sker lige nu. Brighton har nok ikke så meget at spille for. Men i stedet, hvad? Der er 3-0 efter et kvarter. Altså, jeg har den på legendarisk. Jeg har ikke sat den ned her med tørt igen, det lover jeg. Altså, det ser så sås ud, det her. Jeg har i alle de kampe, jeg har spillet indtil videre på legendarisk, der er så også nogen, der har været udfordrende selv mod mindre hold. Og så Brighton er så bare foran 3-0 efter et kvarter. Jeg ved ikke, hvordan det er muligt, men fair nok. Åh, 4-0. Okay, igen. Hvad er det? Altså, man skulle tro, vi spillede ud sådan en lille tuehold eller sådan noget, fordi hvad er det, Brighton også laver? Jeg var foran træner nu. Jeg prøver ikke engang længere. Jeg sidder bare og kører den stille og roligt op. Så ligger jeg og laver et dårligt indlæg. Så ender den bare for fødderen. Det er mærkeligt. Det er mærkeligt. Det er det, hvad jeg skulle gerne ændre om. Men ja. Nice. Oj, Harvard her. Ydersidsbakket, og så står den 5-0. Jeg tror ikke engang, jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde har vundet en kamp 5-0 i Kongerne Premier League. I hvert fald ikke, når jeg har spillet på legendarisk. I hvert fald ikke, når jeg rent faktisk har spillet en kamp mod Premier League-hold. Og i hvert fald ikke allerede ved pausen. Altså igen, jeg ved ikke, hvad Brighton laver, jeg forstår ingenting af det her. Men nu har jeg low-key ønsket, at jeg havde sat den op på ultimativ. Fordi altså, fedt nok at vinde sine kampe, men det kan også være sjovt at blive udfordret lidt.
Altså vi har virkelig haft, der har været fem chancer. Det er de fem, I har set. Og det er de fem, der er blevet scoret på. Så jeg har det sådan lidt... Skal vi ikke bare lige gøre noget? Lad os lige smide en Dumfries ind. Lad os lige smide en Thiago Silva ind. Lad os lige smide en Conor Gallagher ind. Mount Cost for lov. Og så kan vi køre Aubameyang op foran. Så vi lige bruger alle vores fem udskiftninger. Lige for at køre den udskifter ind. Og så simulerer vi resten af kampen. Ja, det er nok det bedste. De fik så... Oh my fucking god. Det skulle jeg jo så ikke have gjort. Så prøver jeg jo bare sådan at tænke, vi simulerer resten af kampen. For det første, så vidste vi clean sheet. Det er, hvad det er. Så får Ben Chilwell også et grønt kort. Så han misser vores næste kamp. For fuck's sake. Goddammit. Anyways, mine damer og herrer, vi hopper videre til... Hvad der bliver sandhedsteam, hver eneste kamp, vi har tilbage... Der kommer det til at være sandhedsteam. Hvad er City's kamp blevet? Ligger de foran os? Eller kan vi selv afgøre det her? Jeg har ikke tjekket nu. Men lad os se, hvor City ligger. Oh my fucking god. Oh my god. De... Har de tabt eller har de spillet uafgjort i deres kamp? Kan man se det her? Oh my fucking god, de har spillet et... Asna, I gjorde noget godt for os. Forhåbentlig kan vi gøre noget godt for jer mod City. Nej, vi kommer ikke til at gøre noget godt for jer mod City i virkeligheden. City kommer til at smadre os. Ja, så. Men det vi må nøjes med, det er jer, der hjælper os i spillet. Bro, der, prøv lige, check der, bro. De fik 1-1 mod Arsenal. Det betyder, at City kun fik så 1 point. Hvis de havde vundet, så havde de sjovt nok ligget med 1 point over os med 2 kampe igen. Det vil sige, de kunne selv have afgjort det. Nu blev det altså sådan, at vi kan selv afgøre det her, bro. Oh my fucking god. This is insane. Så vi kan se, Tottenham, de er helt ud af det nu. De er på 80 point. De har kun én kamp tilbage. De kan max nå 83. De kan ikke nå at slutte over os. Men det kan City stadig. Der er 2 kampe tilbage. Og vi har altså den allerførste, som er mod Leeds. Hold nu kæft, det bliver sindssygt, det her. Og i den ultra, ultra, ultra vigtige kamp hopper vi altså ind med den følgende holdopstilling, mine damer og herrer. Det bliver det bedste, vi kan stille op lige på den anden spiller. Det kommer vi til. Vi kører altså med Mendy på kassen, så kører vi Reece James, Koulibaly, Kimpembe. Og så er det så Gurella nede i forsvaret, fordi Giroud som sagt lige valgte at skulle have et rødt kort i kampen før. Det var fucking nice. Ja, og så kører vi altså Kovacic, Kanté og Havertz på midtbanen. Og vores front trio, det er Dembélé, Sterling og CR7. Og please... Please, kan vi vinde den her kamp? Det er, der er intet andet til dig end 3 point på kontoen lige nu. God start det her måske. Oh Ronaldo, god start det her. CR7, mine damer her. Og, check det her. Jeg fucking gjorde det, jeg lavede en Jeg så der nogen, der skrev det i kommentarfeltet sidst, at jeg vitterligt ikke har lavet, så vidt jeg husker, har jeg tror jeg ikke faktisk, jeg har lavet den eneste syge ULT med Ronaldo, lige siden, at jeg signede ham, hvilket var i starten af hele fucking karrieren. Så det er lidt for dårligt, og jeg tænkte sådan lidt, at det skal vi have lavet om på. Så næste gang jeg skal gå med CR7, så laver vi den selvfølgelig, og det gjorde vi altså her. Godt spillet af Kai Havertz, og den der, den sidder bare lige, hvor den skal sidde. Og det her, det er drømmestarten. Det er en god chance det der, Lise, men godt at Mendy han er vågen. Det er godt det der, Kai Havertz ind til venstre skøjten, afslutningen af stedet, den går så 40 meter over mål. Sterling, afslutningen der, det er også frækt forsøgt. Oj, sidste mulighed. Ja, Kai Havertz her, 2-0, skal det være, bro. Kai Havertz, det skal være 2-0. Vi skal lukke kampen her, mand. Come on. Vi har det efterfølgende også bare Reece James. Lad os bare prøve at smække den ind over. Ligger til nok holdets laveste mand. Lidt dumt. Kan vi nå at vinde den der? Kan vi godt. Vi kan nå en chance endnu. Indlægget der. En lidt højere person, den rammer den her gang. Oh my god. Kæmpe, kæmpe chancer, vi har til Kai Havertz her til sidst. I 2 omgange endda. Og formår jeg at tro på nogle af dem. Han havde også det der skud tidligere, der gik sådan 40 meter over. Det kunne vi godt have ønsket, at han har sparket ind i hvert fald, så vi ikke har stået i den her situation. 1-0 er stadig fornuftigt, men problemet er også bare, at vi ved, at hvis Leeds skulle op for det bare lige en enkelt gang,
så, ja, så kan det godt gå hen og blive farligt. Godt spil det her, Kanté. Havertz igen. Højre skår i den, den her gang rammer overliggeren. Are you kidding me? Are you actually kidding me? Jeg ser, det er et problem. Det er et problem det her. Stærk Kuku Rela i første omgang. Kanté vinder den her. Det er godt lavet. Det er farligt lavet, mand. Det er farligt lavet. Lige et stop for første gang i kampen nærmest er farlige. Og de spillede altså godt. Og det var det, jeg sagde der. Det er lige en gang, de lige skal skrue tempoet op en gang, så er de altså bare igennem. Det var meget farligt. Det kunne i hvert fald blive meget farligere. Men ja, lad os lige få lavet nogle udskiftninger nu. Vi er så godt i gang. Vi kan køre en mount. Vi laver bare det klassiske. Vi bare gør det. Gak på. Zakaria. Dumfries. Og Thiago Silva. Det er sgu det, vi gør. Holder vores førsteholdsspillere friske. Ja, så er den der. Så har vi kørt. Gak på. God plads her. God fart. Og Stuart Dallas kan ikke følge med. Indover, der har vi Mason Mount, der laver taxisbok, og med hans første afslutning i kampen, så gjorde han det, som Kai Havertz ikke kunne gøre på, hvad en 3-4 afslutning, eller hvad fanden en mand han lige havde i første halvleg. Så kommer Mount altså bare ind og gør det til 2-0, mine damer og herrer, så er der også lukket og slukket her. Simpelthen en fantastisk indhop her. Jeg tror, vi er deres første boldberøring faktisk. Vi er ikke nede at spille så lang tid efter de kom ind, og vi kan lige se ind igen her. Gakpo, der er faktisk to indskifter, der bare gør det skide godt lagt ind. Mason Mount, take a bow, laver en side sakse, gør det til 2-0. Den tager vi lige. Ja tak, Mason Mount. Så er han løbet, og vi har altså en helt fed Ronaldo inde foran. Han får bolden der. 1-1 mod Keeps. Skal det være 3-0? Det skal det i hvert fald. Og lad os da lige lave den igen. Okay, det var næsten, det var faktisk også lidt en syg. Okay, jeg håber han har bare lavet den klassiske syg. Men han lavede også lidt en, det var en syg, right? Var det ikke det? Han lavede sådan en syg. I mean, we take it. Lise måske lige, skulle lige sige Lise med en sidste chance. Det fik de ikke. Der bliver i stedet for fløjtet af, og vi vinder 3-0 her, mine damer og herrer. Og jeg må sige, sten hamrende sikker sejr. Fra start til slut var vi i kontrol. Leeds havde ingenting at komme efter her. Udover måske en lille enkelt chance, de havde der i... ja, på et eller andet tid, hvad var det i... Jeg kan ikke huske, om det var i starten af anden halvleg. Tror jeg faktisk, det var. Udover det, havde de absolut ingenting. Og statsene, de fortæller os hele historien for sig selv, kan man vist roligt sige. Det var helt tilfældigt, det her. Fuldstændig tilfældigt. Så går jeg ind på stillinger. Jeg skulle ikke engang tjekke stillingen, for jeg tænkte... City har vundet, vi skal nok. Det bliver nok afgjort på den sidste kamp mod West Ham. Så, City har tabt. De tabte 3-2 til Southampton, som ligger... Oh my god, så ligger der på 16. Oh my god, well, det vil sige, det er afgjort. Det er literally afgjort, bro. What the fuck is this? Jeg havde ikke... jeg havde legit ikke regnet med... Jeg tænkte, okay, det bliver den sidste kamp. Det er det helt store. Vi kommer down to the wire. Alle spiller på samme tid. Vi skal bruge en sejr for at sikre os titlen. Så taber City sig til Southampton. Så vi er literally Premier League mestre, mine damer og herrer. We fucking did it. For jeg tror, at vi lige siden, hvornår startede den her karriere. Jeg tror, jeg startede den her tilbage i FIFA 16. Kan det passe? Jeg har været der. Og lige siden der, har jeg ikke vundet ligaen. Jeg har vundet lige vundet ligaen i den her sæson. Jeg vil også sige, jeg tror aldrig, det har været så tæt som den her. At det vitterligt var sådan. Altså igen på over, hvis City havde vundet den kamp mod os før i sidste episode. Og så har vi stadig kunne afgøre det selv nu, fordi City så åbenbart bare smidt point til højre og venstre nu. I don't fucking know. Men stadig, det var vildt nok, at det var så sent. Og igen, altså lad os gå til ud, som fordi City nok skulle have slået Southampton. Så havde det jo været et point igen, der adskiller os på sidste spilledag. Så det er nok det tætteste, der nogensinde har været. Altså jeg kan huske tit, jeg har enten simuleret den sidste kamp, eller ikke sådan, jeg har simuleret sådan et par af de sidste kampe, eller jeg har spillet sådan en reservehold eller sådan noget. Det har jeg kunnet gøre her, for det er jeg sgu til altså jeg har holdt den til det aller sidste. Så det var faktisk vildt nok i sig selv. Og tænk på, but here we are. Vi er Premier League mestre. Meget antiklimatisk, må jeg nok sige. Det havde jeg slet ikke regnet med. Men we'll fucking take it. Og jeg vil faktisk også sige, så tror jeg sgu også, vi ender episoden på det her. Fordi ved du hvad, så kan vi lige i sidste episode... som bliver den næste episode, sjovt nok. Jeg tænker faktisk, at jeg vil prøve i den episode at prøve at spille på ultimativ. Ligesom i den sidste gang, bare lige for at teste af og se, okay, kan jeg det her? Fordi der er så mange, der er efterspurgt, kan man sige. Så ved jeg godt, det er den sidste kamp, så who gives a shit. Men det kommer jeg til at gøre med West Ham i den sidste kamp. Og så har vi altså selvfølgelig, at jeg må ikke glemme, den helt store Champions League-finalen. Det er stadig spørgsmålet, om vi kan vinde the double eller ej. Så der er stadig
stadigvæk ting at spille for endnu i den her karrieremode her. Så det vil sige, at næste episode bliver sidste episode, så er vi done, så er finished, så finder jeg selvfølgelig på noget nyt at lave. Men, men ja, indtil da, så hey, vi kan svare i hvert fald ikke. Let's go, man. Og ja, med det med dem her, er der faktisk ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi alle som er sammen, hvis I er videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til vi mere. Og vi ses.